Ja, Valdemar, I kommer jo fint ud i første periode. I kommer foran 1-0. I holder Odense fra stort set nogle chancer, og så går der et eller andet galt. Hvad, i dine øjne, hvad er det, der sker i de to sidste perioder? Ja, men jeg synes egentlig, vi er meget godt med. Pucken stusser ikke lige vores vej, og så har vi nogle individuelle fejl, som kommer til at koste os lidt. Det er jo det, synes jeg. Er det bekymrende? Eller er det bare det, der sker i ishockey? Nej, altså, det er jo selvfølgelig noget, vi skal arbejde med. Det ved vi godt. Ligefrem bekymrende vil jeg ikke sige, det er. Det er nogle ting, vi nemt kan gå ind og rette på, så det vil jeg ikke sige, nej. Hvad er det, I normalt viser i Frøs Arena, hvor I har stort set taget point i alle kampe på nær den her? Også da I tabte sidst til Odense, så var der også point i den, kan man sige. Som I ikke viser i aften. Altså, hvad er det, I normalt kommer med i Frøs Arena og ikke får vist? Ja, men, ja vi plejer at have nogle gode fans i ryggen, som plejer at hjælpe os. Det gør de også i dag. Men det er som om, vi ikke rigtig efter første periode kommer ud igen, og så kommer de flyvende, og så står vi lidt på flade fødder. Og så er Odense godt nok hold til, at hvis man ikke lige er der i en periode bare, så ser det rigtig svært ud. Nu venter Herlev på søndag, inden I kan gå på juleferie. Altså, selvfølgelig vil I jo gerne have og skal have 3 point i den kamp, men er der andet, I skal vise i den, end at hive 3 point hjem? Nej, det ved jeg sgu ikke. Jeg tror bare, vi bliver nødt til lige at finde os selv her efter lidt andet snitter i dag, og så forhåbentligvis komme ud og vise et andet sønderjyske på søndag. Og hvordan glemmer man en snitter, som du siger? Ja, det er vel bare... Man kan lige tænke over det en halv times tid eller sådan noget, og så er det må man ophøsten igen. Tak skal du have, Valmar. Ja, det var så lidt.